Så når man skal begynde, så er det vigtigt med en god holdning. Så jeg bøjer knæene. Jeg er næsten aldrig heroppe i overstrakte knæ, så tilbringer meget tid. Ikke noget sidde, men let bøjet i knæene. Trækker ned i bagdelen. Og jeg forlænger ryggen. Jeg tænker, at jeg bliver lang i ryggen. Og det kan også hjælpe mig at forestille mig, at min navle nærmer sig ryggraden. Ikke så meget, at jeg kommer til at bukke sammen. Og bækkenet er ikke med i bevægelsen, kun et lille træk. Men selvfølgelig er den lidt med, man kan se, at hofterne rykker sig lidt. Men det er et lille træk ned, og så løft godt op i brystkassen. Slap af i skuldrene. Lang hals. Fødderne er parallelle. Så er det bøjet knæ. Og det skal man sige til sig selv igen og igen, når man starter. Husk at bøje knæene, fordi knæene vil meget gerne hele tiden deroppe. Og så kan vi ikke så meget med hofterne. Så vi skal ned i knæene for at kunne bevæge hofterne i alle de retninger, de kan. Hofterne er et kugleled, så de kan komme i alle retninger. Og der vil være et trin fra hver eneste retning. Og fra hver eneste trin vil der være en variation og et ryst. Så forskellige tempi til hver trin. Så efterhånden bliver der rigtig mange variationsmuligheder. Og vi skal starte et sted nu. Så vi starter med at tage knæet tilbage, tilbage, tilbage. Tilbage. Og igen er det det samme, at jeg ikke overstrækker, så lige inden knæet bliver overstrækt, skal jeg stoppe det. Der. Den bevægelse vil få min hofte til at gå opad. Så jeg kan bruge bevægelsen her, som vi så vil kalde vores trin nummer 1, til kraftfulde slag med hoften, eller blødere slag, men hurtigere. Og blandet med den anden hofte til et ryst. Så lad os starte med bare at få oprettet en forbindelse for trænet de muskler i benene, som vi har brug for. Og tage 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 med højre, og så 8 med venstre. 3, 4, 5, 6, 7, 8, højre, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, venstre, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, og så kan jeg gøre det med 4 med hver, og 2, og til sidst så har jeg et knæ, et knæ, et knæ, et knæ, højre tilbage, venstre tilbage, højre tilbage, venstre tilbage. Nu skal jeg huske at trække vejret, løfte op i brystkassen, have baglænden nede. Og så kan jeg øge tempoet. Og så lige pludselig vil jeg kunne mærke min lår og min inderlår og mine baller. Og måske endda gå så vidt som til at mærke, at mine mavedæller begynder at blafre. Og det er alt sammen meningen. Og derfor helt tilladt. For lige så snart jeg spænder mine baller eller mine mavemuskler eller mine lårmuskler, så stopper bevægelsen fuldstændig. Og det var jo ikke meningen. Det var meningen, der skulle være dejlig ryst, som kan vibrere i takt til musikken. Så det skal man lige vende sig til. Det er okay. Min lår må gerne klaske her. Og mine mavedeller må gerne være løse og begynde at blævre. Det er hele pointen. Og det vil efterhånden gøre, at jeg kommer til at holde af mine mavedeller. Sker der noget, som ser virkelig flot ud, når musikken spiller. Jeg har ikke snakket om hænder og arme endnu, men på et tidspunkt skal vi gøre det. Vi skal sætte dem herude, så vi ved, hvor de er, for ellers så krupper de op. Og mens vi laver flotte ting, så står vores hænder et eller andet mærkeligt sted og ser fjollet ud, hvor vi har glemt dem. Så jeg placerer dem 45 grader ud på kroppen. Jeg kan øjne dem, når jeg kigger ud af mine øjne, kan jeg lige ane dem til siderne, så de er altså ikke bagved mig eller lige ud foran, men det er foran. Albuerne er ikke tæt ind til kroppen, heller ikke for langt ude, så de bliver ustyrlige herude. Men lidt ind til kroppen, så jeg kan holde dem rolige, mens de er afslappet, for jeg skal slappe af. Og så skal jeg lade tomme og lange mand nærme sig hinanden, så hænderne bliver elegante igen, for at de ikke pludselig er havnet sådan her. Og så er det eneste publikum ser,
når jeg nu laver flotte ting med min hofte, så de sidder og tænker, at det er nogle store hænder, hun har. Så de skal lige vendes nedad, og så ser man min hofte igen. Som man i starten bare skal mindes om hele tiden. Og til sidst så husker kroppen det helt af sig selv, så behøver man ikke tænke på det. Og der er ingen, der kan huske det i hovedet. 10 ting på en gang. Jeg skal også huske at trække vejret. 2, 3, 4, 5, 6, 7 på min venstre. Nu går jeg over til højre ben og tager 8 tilbage. 5, 6, 7, 8, knæ. Tænke, at den skal fremad, tilbage. 8 med hver. 6, 7, 8, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og på samme måde øger jeg tempoet her. Spørgsmål om træning, blive ved.
kan man ikke høre, at det rammer i mønbandet, mens man ryster med skulderen. Og så kan man skifte knæ, skulder, knæ, skulder. Men også skiftet kan være svært. Så knæ i lang tid i starten, og skulder i lang tid i starten. Og så kan man øge hastigheden også her. Så det var knæ og skulder til at starte med. Andre ting, jeg skal starte med, når jeg går i gang, det kunne være at tage fat på mine mavemuskler. For tit så tænker man, at mavedans, det er jo mave, dans med maven, mavemusklerne. I virkeligheden er det rigtig meget vofterne, vi bruger og skal lære at bruge i starten. Men nu starter vi ud med knæ, så der sker noget med samme skulder, så vi får løsnet dem. Spørgsmål med smidighed også. Og så de her mavemuskler, så vi kan begynde at øve os på et maverul. Der er nogen, der kan det med sammen, og andre, der lige skal øve sig. Jeg skulle øve mig. Og så er det forskelligt, hvor lang tid der skal til, før man kan det. Og det her, det skulle jeg øve mig på i 3 uger cirka, da jeg startede. Andre skal måske bruge 1,5 år. Så mange ting kræver virkelig tålmodighed. Men man starter med at prøve at adskille den øverste del af maven fra den nederste del af maven. Så jeg til at starte med måske leder efter min øverste del. Den kan være rigtig svært at finde i starten. Fordi hvorfor skulle man lige have bevæget den for sig selv først? Så det jeg gør, er at jeg prøver at tænke, nu spilder jeg alt hvad jeg har ud. Så min mave bliver så stor som overhovedet muligt. Og så tager jeg den ind igen. Så tager jeg den ud. Hele maven ud, hele maven ind, hele maven ud, hele maven ind, hele maven ud, hele maven ind. Og lige den her øvelse, måske ikke så køn, men den hjælper til, at vi finder ud af, hvordan den styrer den her, hvordan får vi den ud. Og så spænder jeg en lille smule ind for neden og ud for oven, og så kan jeg skifte kroppen ud for neden, ind for oven, ud for oven, ind for neden. Maverullet. Maverullet er altså slutposition.